Hold da op. Kom nu. Ja, det var start. Ej, hvor ikke det går. Ja, men. Det er de fulde ud nu. Åh, de kom flamme. Jeg tror, det er god bier, altså. Det var det godt. Er du klar? Ja. Det giver en god aroma. Jeg forstår tykker lige nu. Ja. Jeg kommer nu. Ja, kom. Ej, hvor er det? Hvordan hører op det? Det kommer sjovt. Jeg vil bare sige, at I vil nok være rådent og fedt. Du har den bare så jeg bliver sjov. Ja, lige der. Det er sådan. Spild af æble. Ja, det kunne jeg have et, ikke? Og ikke 2 æbler, men altså. Vi passer på. Kan du ikke lade være med at vende den her vej? Kan du ikke skyde den der vej, bare? Kom så, Ezra. Du skal bare sådan her, fordi så er det her mod mig. Ja, og ikke andet også. Lige i hovedet. Skal vi have lov at lukke os igen, mand? Det er ikke mig for helvede. Ja, det skal du lade mig lukke for. Det stod lige der, Lesser. Ja. Ej, nu er det 2. Lige ud, ikke også? Lige ud, det siger, at det er bare her mod dig. Okay. Godt, det er godt, at du viser. Hun kan finde ud af, hvad lige ud er. Åh nej. Nej, der er du fuld af ramli. Ramli, siger du. Ej, nu kommer der ind i din jakke. Det tror jeg ikke på. Det er ikke easy billigt. Bare til. Så laver du bare væk med det. Lander over i radiator. Ja, ja. Du får beskæld ud. Det var det. Jeg troede, det var det. Du får beskæld ud. Nu er hun bare æse ud. Der får vi det hele, mand. Jeg er stadig så. Ej, hvor er det fint. Ja, du er det godt smækket ind i æbleskover. Åh nej. Jeg kommer her, mig. Nej, jeg er ikke sød og stoppe. Nu er ikke det. Der var lige sådan en halv time. Det er lidt fuldlægget, det der. Jeg har ingenting gjort. Så er det bare herfra. Nej, jeg er lige det nu. Men du skyder lige ud, ikke også? Ja, ja. Ja, lige ud, det er den vej. Ja, det skal vi også. Åh nej, det er godt. Særligt, du skal bare blive, ikke? Så smadrer jeg dig. Okay. Ej. Det var kraftigt ikke lige ud. Det var ikke lige ud, det der. Okay, har vi jo en kurs? Nej. Hvor er vi? Det er her. Det var rimelig godt, at jeg gav det der. Ej, fy for satan. Ej, det var efter, jeg ramte.